Hej alle sammen. I dag vil jeg prøve at lave en galaxy nail. Og jeg har startet med at give den her prøvenegl noget sort chili. Den har fået 2 lag. Og den har fået Nail Mania's Black Velvet. Super god dækkende, og jeg skal nok lægge et link i boksen til den. Men som sagt, først så er den sort. Og så har jeg tænkt mig at bruge sådan en svamp her. Det er bare en ganske almindelig make-up svamp. Man kan købe dem alle steder. Og så har jeg på forhånd snydt lidt, for jeg har lige blandet nogle farver her. En lysrød, noget lilla, blå, noget lysblå og noget hvid. Og det er de farver, jeg kommer til at bruge. Og det første, jeg simpelthen gør, det er, at jeg tager svampen, og så tager jeg noget af det hvide. Putter det bare lige på spidsen her, lige der. Og så dupper jeg simpelthen bare lige så stille, der hvor jeg lige synes, der skal være noget hvid. Sådan. Så har vi fået noget hvid på, og så tager jeg simpelthen, nu skal jeg lige flytte lidt på tingene her, så tager jeg noget af det lyserøde, dupper lidt rundt omkring. Lidt af det lilla. Så tager jeg lidt af det lyse. Hvis man synes, der er for meget på svampen, så kan man sådan lige duppe det af på sølvpapiren, inden man begynder at duppe på neglen. Og fordi jeg nu har dækket alt det hvide, og det synes jeg ikke om, så tager jeg noget mere hvid og bare lige dupper lidt rundt her ind i midten. Nu skal den lige tørre lidt. Nu får jeg noget mere hvid her i midten, fordi jeg vil gerne gøre det hvide lidt mere tydeligt. Sådan. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager et dotting tool. Jeg tager ikke den størrelse, som har den her størrelse i den ene ende, og den her størrelse i den anden ende. Og det jeg så gør, det er, at jeg dupper i den hvide. Så laver jeg små stjerner ude i det sorte her.
så lader jeg malingen tørre. Og det her, det er bare ganske almindelig akrylmaling. Jeg har brugt de her tre her. Den hvide her, mener jeg, er købt i Søsterne Grene. Den blå og den røde er købt på en engelsk side, der hedder Nail Nails. Og jeg skal nok se, om ikke også jeg kan finde et link til dem, hvis det er. Så er den her tør, og så giver jeg den simpelthen lige et lag gelé. Det skal bare være et lille tyndt lag. Det jeg så gør nu, det er, at jeg renser lige min pensel, og den renser jeg i Nailmania's cleaner på en vatrondel. Fordi så skal der lige lidt glimmer, for der er lidt glimmer ude i universet. Og der har jeg valgt en sådan en babylysrød. Sådan en blå holografisk glitter. Og det jeg så bare gør, det er, at jeg dypper min pensel ned i glimmeret. Og så dupper jeg det bare lige så stille oven i den våde gelé. Galaxy Nails er fuldstændig individuelle. Man bestemmer helt selv, hvordan de skal se ud. Der er ikke noget facit. Og så tager jeg lidt af den blå her. Simpelthen også bare lige så stille fordeler. Man kunne også have valgt at bruge grønlige farver, og man kunne have valgt at bruge røde farver, man kunne have valgt at bruge gule farver. Universet har alle tænkelige farver, og det er kun fantasien, der sætter grænser. Så skal den hærde i 2 minutter, og så mangler den kun en topcoat, og så er den færdig. Det var en Galaxy Nail.